FC Barcelona har mødt hård kritik. De har udsolgt denne trøje på en halv time og omsat for 6 millioner kroner. I denne første udgave af Matchday Marketing skal det handle om samarbejdet mellem FC Barcelona og Spotify i forbindelse med kampen med El Clasico. Vi skal kigge på den udsolgte trøje, på en privat koncert, sociale medier med Lamine Yamal, kritik af Barcelona og hvad Barca, Spotify og Travis Scott får ud af et samarbejde som det her. Til El Clasico søndag den 11. maj kommer vi til at se FC Barcelona spille med en trøje, hvor Spotify-logo er byttet ud med logoet Cactus Jack. Cactus Jack er kælenavnet for Travis Scott og navnet på hans label. Men det her det er ikke første gang. Det er 6. El Clasico, hvor FC Barcelona bytter Spotify-logo ud med en musikartist. Denne trøje, som du ser her, den er der lavet 1899 stykker af. Og tallet 1899, det er ikke tilfældigt. Det er nemlig det år, hvor Barcelona blev stiftet som klub. Det er en lille detalje, som er med til at styrke hele storytelling-delen omkring trøjen her. Men de her 1899 trøjer, de blev udsolgt på under en halv time og omsat for næsten 6 millioner kroner. Men det er ikke det vildeste af det hele. Der blev også lavet 22 luksustrøjer med autografer på. Og prøv at gætte, hvad de kostede. Næsten 25.000 kroner stykket. Og ja, de blev også revet væk. Det er en fuldstændig vanvittig pris, men samtidig så er det også et udtryk for den hype, som Barca, Spotify og Travis Scott har formået at skabe omkring hele det her samarbejde. Men hvad gør Barca og Spotify ellers for at promovere deres samarbejde i forbindelse med El Clasico? Okay, nu skal du høre. Det her, det er ret fedt. Den 10. maj, altså dagen før El Clasico, afholder Barca og Travis Scott en privat koncert i Barcelona. Men det er ikke hvem som helst, som får adgang til koncerten her. Det er nemlig kun nogle af de allerstørste Barca-fans og dem, som har lyttet allermest til Travis Scott i løbet af året. Her går Spotify ind og kigger på deres data over, hvem der har lyttet allermest til Travis Scott i løbet af året. Dem sender de invitationer ud til privat e-mail. Derudover lavede Spotify nogle ekstra konkurrencer, hvor man kunne vinde noget merchandise og billetter til koncerten. Og ved du, hvordan man deltog? Det gjorde man netop ved at lytte til Travis Scott på Spotify. Kan du se, hvad der sker her? Fans de bliver nu lukket til at bruge Spotify-platformen, lytte til Travis Scott musik for at vinde Barca merchandise og billetter til koncerten. Det er rimelig godt lavet. Inden vi kigger på den kritik, der har været af Barca, så skal vi lige prøve at kigge på nogle sociale medier. For hvordan har Barca, Spotify og Travis Scott valgt at promovere det her samarbejde på sociale medier? Med Barcas 139 millioner følgere, Spotifys 13 millioner følgere og Travis Scott 59 millioner følgere på Instagram, så er der rigeligt fans af forkert. Den 2. maj kom denne video ud. Lamine Yamal, Balde, Koundé, Lewandowski og Travis Scott viser den nye trøje frem i et klassisk Travis Scott-univers. Mørkt, dystert, high energy. Videoen den fungerer som en teaser til koncerten, men også til samarbejdet her. Og med teksten mere end en trøje, mere end en kamp, så er det en understregelse af, at det her det er altså et samarbejde mellem en af de største fodboldklubber i verden og en af de største musikartister i verden. Men det stopper ikke her. Parallelt med videoen har Barca også postet noget behind the scenes content. Det er følelser, det er umiddelbare reaktioner, og det er god stemning. Det er ikke en tilfældighed. For når der bliver vist følelser og reaktioner, så er det noget, vi alle sammen kan relatere til. Og det giver partnerskabet det ekstra, som gør, at vi som fans kan connecte endnu mere til Travis Scott og til partnerskabet. Partnerskabet kan man vist roligt sige er gået viralt. For udover Barca, Spotify og Travis Scotts mange millioner følgere på Instagram, så har nogle af verdens største medier også skrevet om partnerskabet. ESPN, Goal, BN, kultursider og musikmagasiner som Hypebeast og Billboard, de har hyldet sammenkoblingen af sport, fashion og musik. Det her det er altså en helt ekstrem og unik eksponering af et partnerskab, fordi normalt så kan vi godt se, at medier holder sig lidt tilbage med at promovere andres kommercielle partnerskaber, for ikke at skabe nogle favoritter og hjælpe specifikke brands og virksomheder med at tjene ekstra mange penge. Men det her partnerskab har nogle elementer, som gør, at man ikke rigtig kan slippe udenom det. Og netop det gør samarbejdet helt specielt. Nå, nu er det nok med roser. Nu skal vi prøve at kigge på lidt af det kritik, som Barca har fået for samarbejdet. Nogle store Barca-fans og journalister har været rimelig skeptiske omkring hele det her mediecirkus og det her partnerskab. De mener, at Barca kun udnytter El Clasico til at tjene endnu flere penge. Og det nu handler mere om penge og showbusiness end selve El Clasico-opgøret. At Barca sælger sin sjæl. Nogle Real Madrid-fans, de mener, at der er en forbandelse over det her Barca-Spotify-partnerskab. For hvis vi går tilbage til El Clasico i 2022, da Barca de spillede med Drakes OVO-ule-logo på maven, der tabte Barca, og det samme skete også til El Clasico i 2023, da Barca spillede med Rolling Stones tungen på maven. Så er der nogle Barca-fans, som har set sig sure på samarbejdet, fordi de ikke har kunne få fat på en trøje, og prisen er helt ekstreme høje. Som du kan høre, så har det ikke kun været rosenord omkring det her samarbejde. Men alligevel, så er den generelle tone positiv, og mange synes, samarbejdet er spændende og rimelig legendarisk. Legendarisk eller ej, hvad har Barca, Spotify og Travis Scott så egentlig fået ud af det her samarbejde, når alt kommer til alt? Hvis vi starter med at kigge på FC Barcelona. Barca har fået positioneret sig selv som en innovativ klub, der møder sin fans i øjenhøjde og er med på beatet. Ved at lave et samarbejde med en af verdens største musikartister, så når Barca ud til nogle nye målgrupper, som de måske ikke har haft fat i før. Nemlig alle Travis Scotts fans. De ser måske ikke spansk fodbold i forvejen, men det kan være, at de kommer til at gøre det nu.
Udover en masse hype, omtale og nye fans, så har Barca fået en ny millionomsætning på merchandise. Men Barcelona, de skal passe lidt på med de her samarbejder, fordi hvis vi bliver ved med at se nye trøjer, nyt merchandise, som skal sælges, så kommer vi til at se Barcelona som nogle pengegriske og grådige klaphatte. Og det vil de naturligvis gerne undgå. Nu til Travis Scott. Hvad får han egentlig ud af det her partnerskab? Det er ikke nogen hemmelighed, at Travis Scott han høster gevinst af enormt stor eksponering og mange nye afspilninger af hans musik. Travis Scott han tjener jo flere penge, jo flere gange vi trykker play på hans musik på Spotify. Så når Barca's mange millioner af fans lige pludselig kan købe merchandise som Travis Scott på, og vi bliver præsenteret for konkurrencer, hvor man kan vinde ekstra billetter ved at høre Travis Scott musik på Spotify, ja, så har Travis Scott nok helt sikkert fået nogle nye fans og nye følgere. Udover nye fans, følgere og en masse nye afspilninger, så er der også en vis anerkendelse i, at Travis Scott han bliver sammenkoblet med et stort brand som FC Barcelona. Det er noget, han vil blive husket for i resten af hans karriere, og det er ikke en helt dårlig ting. Og hvad så med Spotify? Hvor er de henne i det her partnerskab? Selvom partnerskabet lynhurtigt kan komme til at handle om FC Barcelona og Travis Scott, så må vi ikke underkende Spotifys rolle og gevinst ved at være facilitator af samarbejdet her. Det er Spotify, som får det hele til at ske, med Barcelona på den ene side, Travis Scott på den anden side. Så sidder Spotify der i midten og trækker i tråden og trykker på knapperne. Spotify høster naturligvis også gevinst af en masse nye betalende medlemmer på Spotify-platformen. Og hvis man ikke ender med at være betalende medlem på Spotify-platformen, ja, så hører man nok en masse reklamer, som giver en masse reklameindtægter til Spotify. Alt i alt så er det her et partnerskab, som har gavnet alle tre: Barcelona, Spotify, Travis Scott. Og det er selvfølgelig også mening med et partnerskab, som går på tværs af brancher. Men det er ikke altid tilfældet, at det hele går op i en højere enhed. Så derfor kan vi ikke gøre andet end at tage hatten af for den måde, de har eksekveret samarbejdet på op til El Clasico. Det her, det var første afsnit af Matchday Marketing. Vi ses.